Hej, det er Over Camilla, der skal forklare om aktionspotentialet vandring gennem et neuron og over til et andet. Og først vil vi starte med at forklare om neuronets opbygning, og derefter vil vi fokusere på selve vandringen over synapsekløften. Ja. Her ses to neuroner, der er den præsynaptiske nervecelle og den postsynaptiske. Her i den består, eller et nervecelle, et neuron består af en cellekrop, også kaldet soma, et akson, og så ender det ud i de præsynaptiske terminaler hernede. Den nerveimpulserne, også kaldet aktionspotentialet, optages gennem dendritterne og vandrer igennem aksonen og ud i de præsynaptiske terminaler ind til den postsynaptiske celle. Vi skal nu kigge på den reaktion, der sker hernede, når nerveimpulsen vandrer fra den ene celle til den næste. Og der kan vi jo starte med at forklare om aktionspotentialets dannelse i selve soma-cellen, hvor de elektriske impulser, der er modtaget i dendritterne, når ud til akson hillock, hvor efter en kædereaktion af åbninger af spændingsafhængige natriumkanaler, så begynder at åbne sig, hvorved natrium diffunderer ind i cellen med sin elektriske gradient, hvorved signalet så sendes langs hele aksonet ned til de præsynaptiske terminaler. Okay, og her ser vi sådan en af de præsynaptiske terminaler, som aktionspotentialet når efter at være løbet igennem hele aksonet. Og hernede i den præsynaptiske terminal er der vesikler med transmitterstoffer, der enten er fremmende eller hæmmende, alt efter om neuronet er fremmende eller hæmmende. Nerveimpulsen aktiverer åbningen af de her calciumionkanaler, hvorved calcium så lynhurtigt strømmer ind og binder sig til vesiklerne og fører dem ud til terminalens membran, hvor de så smelter sammen, og transmitterstofferne bliver sendt ud i synapsekløften, som de diffunderer over igen meget hurtigt og binder sig til disse natriumkanaler. Vi kan lige komme ind på, at selve det at udlede transmitterstoffer eller andre partikler ved hjælp af en vesikel og så ud af en anden celle kaldes exocytose, og den modsatte proces kaldes endocytose, og disse natriumkanaler også er omtalt som receptormolekyler på den postsynaptiske membran, som vi ser her. Hvis vi zoomer ind, så kan vi se, at transmitterstofferne binder sig til receptormolekylerne, og hvorvidt de enten er hæmmende eller fremmende, åbner de natriumkanalerne. Hvis de er fremmende, altså exhibitoriske, så sendes på den her måde, når natrium lukkes ind i den postsynaptiske membran, der sendes nerveimpulsen så videre. Hvis de derimod er hæmmende, altså inhibitoriske, så modvirker den fremmende effekt på cellen, og portene åbnes altså ikke, og dermed sendes signalet ikke videre. Af fremmende transmitterstoffer kan nævnes blandt andet acetylcholin, og af fremmende er der også GABA, som står for gamma-aminosmørsyre, eller som er forkortelsen for. Jeg mener, af hæmmende er der også GABA transmitterstoffer,
som der findes specifikke receptormolekyler til.